Spænding. Færdselsuheld. Udvikling. Psykisk syge. Sammenhold. Døde. Og kammeratskab, tror jeg. Altså for det første, jeg synes, det er vanvittigt spændende. Du aner ikke, hvad du kommer ind til, når du møder på arbejde. Det er en hverdag, som ikke er, som alle andres hverdage er. Det er både uforudsigeligheden i arbejde, hjælp dem, der har behov for det. Der er bare den der stolthed ved at fortælle, at man er i politiet. Jamen det er bare fedt at møde, hvor man ikke ved, hvad man skal lave. Det er jo en drengedrøm og en pigedrøm for rigtig mange. Mulighederne er mange i politiet, ikke? Der er jo det her, hvis du en afdeling keder dig, så kan du prøve noget andet. Det kan jo skifte fra at køre beredskab til færdsel, til vagtcentral, til efterforsker, til hundefører. Der er en enormt stor karrieremulighed for hvad man vil. Jeg synes, det er rigtig spændende det der med, at man møder både dem helt nede på bunden og samfundet og dem på toppen. Jeg synes bare, det er en enormt spændende måde at arbejde med mennesker på. Men når vi laver nogle gode politiopgaver i min verden, så er det, hvor vi har fremstået rigtig professionelt ude på stedet. Både over for hinanden som politier, men også om for pressen og for omverdenen, for alle dem, der har været ude, for de forurettede og så også for gerningsmanden. Jamen den er glæde, men man nogle gange kan mærke, at man får igen for folk, når man på en eller anden måde har hjulpet, at det, man har gjort, det har gjort en forskel. Jamen, der er ingen tvivl om, at meget af mit sociale liv, det er også på stationen. Det, vi har herinde, det minder meget om et fantastisk venskab, ikke? Det er ligesom at komme i en forening. Det er den samme følelse, du får, når du går ind på en politistation. Man er afhængig af hinandens arbejde. Fordi du ved, at de vil altid have din ryg. Det er også hårdt. Psykisk. Sige, at, altså, jo mere erfaren man bliver, jo bedre bliver man også til at skille det hele ad. Men når man kommer herind, og man tager uniformen på, og man kører ud til en opgave, så er det ligesom, at man er et helt andet sted. Der er ting, der påvirker os. Men det er okay, at man bagefter bliver rigtig ked af det. Og så er der nogen, der trøster en, og så snakker man om det, og så kommer det ud af kroppen igen. Så jeg tænker jo altid værste scenarie også. Hvad er det, der venter en derinde? Ikke? Man aner heller ikke, hvem der åbner døren. Tonen er blevet markant hårdere. Og man skal ikke være bange for at ligesom kunne komme i en situation, som måske også kan være sådan en lille smule farlig. Jeg synes, at alle de har et eller andet sted fortjent en ordentlig behandling af politiet. Men en ordentlig behandling af politiet er i min verden også noget, man skal gøre sig fortjent til. Altså, jeg synes ikke, at alle skal have den samme behandling. Jeg stadig ikke synes, at det er lige så spændende, og jeg kan stadig ikke synes, at det er lige så fedt. Og jeg kan være lige så engageret som første dag, jeg trådte ind på stationen. Det at være politimand i dag, det kræver rigtig, rigtig mange ting på mange områder. Alt andet end bare at gå ud og fange banditter om natten.